Mine damer og herrer, foråret nærmer sig, og det er tid til at give dit tag, din terrasse og dine fliser nyt liv med vores professionelle og skånsomme behandling. Fjerne ved effektiv alger, flisepest, mos og krudt, så dit udendørsareal fremstår som nyt. Vi bruger kun de bedste miljøgodkendte produkter og udstyr for at sikre et flot og langtidsholdbart resultat. Vores service dækker hele Sjælland uden ekstra kørselstillæg. Og vi tilbyder både prisgaranti og virkningsgaranti, så du undgår skjulte gebyrer og får en løsning, der holder. Derudover kan vi rense dine tagrender for at sikre, at hele taget forbliver rent og velholdt. Hvis du går sammen med din nabo, giver vi ekstra rabat. Kontakt os i dag for et gratis og uforpligtet tilbud.